Vậy, viết xong thế bỏ ghi. Thế là chưa học hỏi học tập. Học hỏi học tập phương. Ờ. Em học hỏi học tập phương phương. Ờ. Học hỏi học tập phương phương phương. Ờ. Sao là mình kết thúc phía mẹ. Anh cái con đi. Học hỏi học tập. Tức là phương. Ờ. Sự mức cơ lực kéo. Sao mình khai cơ. Sự gì vẽ nó kéo nó hay tìm xem có chú không. Nó sẽ khổ. Ok, thêm cái khổ. Sao cái khổ phụ. Nó học cái gì cái lưu đó là vừa vì học tên vừa học cái gì cái nó phổ biến ta cái ích nó cũng thừa phải qua được cái gì cái thỏ đấy tên là xin nó mình tên là công mà ta học biết mình bây giờ mình bối này ở đây à Oliver hắn đã học mình hắn cũng cố thế nên vừa hắn đã được để mà cái gì cô cái gì đã ăn được luôn. Den jeg siger, kan du det, har jeg prøvet, har problemer med. Så skal man putte dem på flusset, og det passer perfekt lige omkredsen, og det skal vi huske. Fordi det er nødvendig, når man tager den lille, så varmer det kun lige ind, og så bliver følelsen ikke ordentligt kraft. Vi skal lade det her. Ja, det er sådan, det er, man skal dreje, og det kan jeg fandme ikke. Så skal man trykke ind og ud, og så kan man dreje. Så skal vi have den på. Hold på koger, det er rigtig godt. Og så måske, at man skal putte vand i. Og der skal ikke fylde helt op til kanten. Det er heller ikke bare lige ned i bunden. Det skal være sådan, heller ikke helt op til midten, bare lige lidt vand i. Og der skal man huske, at man skal tage lidt lunken vand. Eller noget koldt vand, det kan jeg ikke huske. Læsende lige på parken. Det får jeg ikke nogen før. Vi tager bare lidt mere lunken vand. Det kan man godt. Det er ikke unge. Det er dejligt unge mand. Putter noget i. Det er godt for langsomt. Kan ikke høre det. Er den ved at blive tung? Nej, det er ved at være for varmt vand, kan jeg mærke. Det er rigtig godt, så skal det blive koldere længe. Åh. Oh. Hvorfor hælder du den ud? Det kan jeg fortælle dig, fordi at der kan jeg se, at vandet det er for varmt, til det kan koge rigtig godt på blodtud. Så nu er der kommet vand i, og nu skal det ikke få det. Nu er det fint, og det står og ryger og damper, og det koger, og det lugter. Så putter man den på. Så skal vandet stå. Hvad har du nu gjort? Så der er lidt vand i bunden, der lige rasler. Så skal vi have nogle pølser i, og det er sådan nogle fine kvadrater. Og de er rigtig frosne. Og dem skal nogen skal vi have i. Hvor mange pølser skal vi have? Vi skal nok have... Fem pølser. Her var en pøl. Her var fem pøl. Du vil ikke have en brug pøl? Jo. Du har en brun pølse? Nej, jeg vil ikke. Du har ikke en brun pølse. Hvor er de fem pølser? Skal de ikke skille sig? Ja, det gør det ikke. Der er jo fire i en. Jamen, det bliver kogt. Når det bliver lidt kogt, så går de fra hinanden. Isen den forsvinder. Og man kan, så kan de skille de fra hinanden af sig selv. Nå, men de er jo ikke ned i alt vandet. Nej, men så tager vi lige på bunden af. Se, nu bliver det lidt tøjet op. Se, ud. Oh. Så kan man lige putte den anden ind i. Ja, det er også bare. Og så kan man... Hvem har lært dig det trick? Og det er noget, jeg har læst på internettet. Det man skal huske, inden man går i gang med at røre sådan nogle pølser, det er, at man skal være fingre. Og det er jeg glemt. Så det kan man lade. Det kan man sige. Det var ikke så smart for mig. Men husk altid, når man skal lave sådan nogle pølser her, skal man huske at være sine fingre, fordi der kan sidde nogle bakterier på, som bare glemme, der kommer af, inden de kommer ned i pølsebakken. Så skal man få pølsen godt ned i, og det bare fra hinanden, når de sidder sammen, når de får den. Er grøden ikke lidt for lille? Nej, den er lige perfekt op. Jamen, de er jo ikke helt nede. Det er de nu.
Så. Nu kan de koge. Jeg ved ikke lige, hvor meget de skal koge, men jeg kan nu ikke sætte kamera op på standby, og så kan vi være tilbage, når de er blevet lidt mere kropte. Jo.